Der gik starten, og det var med nummer et Bokus med, der øh, ramte øh, startsnoren perfekt. Bokus med er jo vinder og godt og vel 30.000 kroner at tilbage til et rutinløb her i dag, hvor den i dag øh, rutineløbsmæssigt løber 19,3. På andenpladsen har vi Axel Party med Lene Dodens i, øh, Også Axel Party er i rutinløb. Og den kommer hjem på 19,8. Udvendigt ligger Flemming Jensen med sejrshoppen Bellador, der jo en overgang vandt sejr på stribe. Flemming Jensen sagde, at vi er lige ude at teste, om hun skal fortsætte med at løbe vedløb, eller den skal i avlen. Den kommer hjem i dag i rutinløb på 19,2. Så er den med her på løbets fjerdeplads nummer to, Himoko Greenwood, en ny hest i stald Kai Jensen, som Michael Offenberg ejer. Det er en seksårig brun hoppe efter Timoko, og den er i prøveløb og bliver godkendt på tiden 19,7, med Kai Jensen ligger her som fjerde. Så er der et spring ned til nummer 5, Evelyn. Evelyn kører sig i Jan M. Rasmussen, og den er også i rutineløb. Evelyn kommer hjem på 22,9. Hun er søster til Don Pedro og Corleone. Bag ved den ligger Ken Friborg med chancen PD. Chancen PD bliver godkendt på 22,9. Udvendigt nede i feltet ligger den treårige Dream Vacation Hoppe Liva Pisa HM. Og den er i prøveløb og bliver godkendt fra Jakob Christiansen på 21,9 her, hvor Bokus med er ude på det sidste runde. Så kommer Morten Friis fremad med en velafstammet nummer 11 Felix Light efter Sola Boko og Frøken Supergill. Også den er i rutineløb og kommer hjem på tiden 19,2. Den gik en usædvanlig stærk sidste kilometer, Felix uh, Light. og uh, er klar til start med det samme. Den bliver godkendt. Lidt længere nede i feltet ser vi også fremstød nu for Bjørn Jørgensen, der kører fasten Dagbjerg. Det er en treåring efter Maharaja, der ligger i uh, ryggen der på uh, Liva Pisa HM, og uh, fasten Dagbjerg løber i rutinløb 21,4 uden at der bliver for langt det store. Jeppe jul er med i det løb her også med deres egen trænede Edelherr Faust, som han kører ned i feltet. Edelherr Faust, den løber i rutinløb 21,5. De følges ad her rundt sidste sving, Farsten Dagbjerg Edelherr Faust. Så kommer Sara Bækman bagude med nummer 9 Fanta, en hoppe efter Solaboko og Ask. Den er godkendt på 22,3 og den løber i rutinløb 21,6. Heroppe igennem opløbet afgør altså Bellador på 19-2, får en bokus med i 19-3. Derefter har vi øh, nummer 2 Himoko Greenwood i øh, 19 7, og vi havde Axel Party i øh, 19,8. Så kommer de drøbende ind over målstregen også de bagerste heste i feltet, men øh, der blev altså tre heste godkendt, og de øvrige gik øh, mange fine fejlfri rutinløb.